Jeg er Rasmus Paludan, en fridens soldat i Sveriges beskytter samfundets vogter, danernes lys, celle, partileder for Stram Kurs. Og jeg har fornøjelsen af at være med et dusin gode partimedlemmer og patrioter her på Christiansborg Slotsplads i dag, hvor jeg nu vil holde en tale omkring, hvad der skete ved valget. Ja, jeg er Rasmus Paludan, partileder for Stram Kurs, og jeg er super glad for at kunne tale til jer her i dag foran Christiansborg. Jeg ville selvfølgelig have været gladere for at være inde i Christiansborg i dag. Men det er mange grunde til, at jeg ikke er, og at der heller ikke er nogen andre fra Stram Kurs, der er endnu. Og den enkle forklaring på det, det er, at ifølge det officielle resultat, så fik I kun lidt over 63.000 stemmer. Det var flere stemmer end noget andet parti, der ikke kom ind. Det svarer til 3,5 medlemmer af Folketinget, men som alle ved, så er spærregrænsen 2%. Og det vil sige, at det kan selvfølgelig være, at alle meningsmålingerne tog fejl, og at når vi blev spurgt ca. 4%, 3,5% af stemmerne hele vejen gennem valgkampen, så var det bare en statistisk fejl, som gik igen meget konsekvent gennem hele valgkampen. Det er selvfølgelig én mulighed. En anden mulighed, det er de mange historier, jeg har modtaget fra folk, meget gentagende fra mange forskellige kanter. Og for eksempel var der en, der henvendte sig og sagde, der er altså noget galt her, fordi jeg stemte på Stram Kurs, og så da jeg så optællingen fra min valgkreds, så var der ikke nogen stemmer på Stram Kurs. Så det forstår jeg ikke. Og det forstår jeg sådan set heller ikke, medmindre man selvfølgelig er valgtilforordnet for Enhedslisten eller for de radikale venstre. Hvis man er det, så mener man det ens moralske pligt at ødelægge valgsedler, som er givet til Stram Kurs. Så det er jo en meget enkel forklaring. En anden historie, jeg fik, det var en ung mand, der jeg demonstrerede for den amerikanske ambassade mod den kendte fornier Raila Sørensen fra Zambia, som er fornier for det, der hedder Nieres liv betyder noget Danmark. Black Lives Matter Danmark. Hun er min yndlingsfornier her i Danmark. Og Raila Sørensen, hun synes altså, at hun skal bruge sin tid på at korpulere med diverse mænd her i Danmark, og så i øvrigt modtager kontanthjælp, mens hun sviner danskerne til for at være racistiske møgsvin. Men i hvert fald, mens hun gjorde det, så demonstrerede jeg, og så kom der en ung mand, som sagde, at han havde siddet i S-toget, og så havde der siddet to kvinder bag ham. Og de havde talt om, at de havde været valgtilforordnet. Og så bekræftede de hinanden i, at det var den rigtige beslutning, de havde truffet, da de havde taget cirka 80 stemmesedler, hvor der var afgivet kryds til Stram Kurs, og så smidt dem ud, så de ikke blev talt med. Så det er jo gennemgående historier, jeg får. Jeg blev også ringet op en, der fortalte, at han havde hørt, at det var en koordineret proces blandt andet Enhedslisten og det radikale venstre. Og det er jo altså fuldstændig troværdigt, fordi Enhedslisten og det radikale venstre ønsker ikke at have et samfund, som vi har i Danmark overhovedet. De hader demokratiet, fordi demokratiet betyder jo, at mennesker, der er uenige med Enhedslisten og det radikale venstre, også får mulighed for at lade deres stemme blive hørt. Så det her handler ikke om at være en dårlig taber. Jeg synes ikke, at over 63.000 stemmer, når man har en dag til at forberede sin valgkamp, det er et dårligt resultat. Jeg synes, det er et rigtig godt resultat. Men det er klart, at hvis det er sådan, at vi har fået flere stemmer, end hvad der kræves til at komme i Folketinget, det vil sige, at der er lavet et vælgerbedrag, en valgsvindel på over 7.000 stemmer. Det kan sagtens altså gøre. Antallet af ugyldige erklærede stemmer er færre, end hvad der ville kræves, for at vi kom i Folketinget. Ja, så er det selvfølgelig et demokratisk problem. Og jeg ved godt, at de fleste danskere ikke vil tro, at det kan lade sig gøre i Danmark. Men på den anden side må man sige, at vi har aldrig haft et parti, som Stram Kurs, der virkelig kæmper for danskernes fortsatte lykke og beståen. Og det er klart, at det politiske disciplin kan jo ikke lide, at det foregår på den måde. Men der er jo løsninger, der er jo muligheder for, at vi kan undersøge, om der har været valgsvindel eller ej, eller om der er indikationer på det. Og en mulighed er jo, at vi gennemgår alle de stemmesedler, som er blevet erklæret gyldige. Så kan vi jo se, om der sjovt nok er sat krydset Stram Kurs på mange af dem. Hvis der er det, så er det jo en indikation på, at der kan være valgsvindel, fordi den nemme måde at gyldiggøre en stemme på Stram Kurs på, det er, at man sætter endnu et kryds. Hvis man er valgtilforordnet, og man får 80 stemmesedler, hvor der er sat kryds i Stram Kurs,
så kan man sætte endnu et kryds et andet sted, og så er de stemmesedler ugyldige. Så det kan lade sig gøre, meget enkelt. Og så tænker jeg bare, jamen hvis det viser sig, at de her 11-12.000 ugyldige stemmesedler, de ikke har nogen krydser på stram kurs, så er der i hvert fald ikke skilt valgsvindel på den måde, så det ville være rart at få afklaret. Derfor har vi henvendt os mange gange til Indrigsministeriet med den kendte kryptofascist og kommunist Astrid Krag i spidsen, og spurgt, om vi må få lov til at gennemgå de stemmesedler, som er erklæret gyldige, så vi kan se med vores egne øjne, hvordan de er gyldige. Det er da en fuldstændig rimelig anmodning. Altså, så må vi jo få klarlagt, hvad der rent faktisk sket. Og hvis det så viser sig, at der ikke er nogen stemmer på stram kurs på de stemmesedler, fair nok, altså så kan det være, at der ikke er sket valgsvindel, eller der er sket valgsvindel på en anden måde. Men svaret fra Astrid Krag og Indrigsministeriet, det må I faktisk ikke få lov til at se. Så vi må altså i demokrati, hvor vi har været opstillet til Folketinget, ikke få lov til at kontrollere, at valghandlingen er foregået efter loven. Det synes jeg er meget, meget absurd. Og jeg kan slet ikke se, hvad det er, der skulle være grundlag for at skjule det her for os. Medmindre man selvfølgelig, som Astrid Krag, er en kendt kommunist og løgner, der elsker at arbejde for at underminere Danmark og danskerne. Så det er selvfølgelig meget bekymrende. Og jeg står ikke her og kommer med fuldstændig vidtløftige påstande uden grundlag. Jeg siger, at det er en klar indikation på, at noget er galt, når vi ikke må få lov til selv at gennemgå de her ugyldige erklærede stemmesedler. Så det er begrundelsen for det. Nu vil Porno-Mette om ganske få minutter holde tale for hendes majestæt dronningen. Og det er jo sådan, det fungerer. Men jeg mener bare, hvor legitimt er Folketinget? Hvor legitimt er Porno-Mettes statur som statsminister, hvis der har været omfattende valgsvindel? Man kan også sige, at det er bemærkelsesværdigt, at Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti er gået så langt tilbage. Nye Borgerlige kom ind med nød og næppe med 4 mandater, og Dansk Folkeparti gik markant tilbage. Altså, der er jo ikke noget, der tyder på, at problemerne med ikke-vestlig indvandring og islam er blevet mindre siden sidste valg. Så valgresultatet er lidt af et mysterium, men det kan jo sagtens forklares med, at mange valgtilforordnede for de røde partier og for Venstre, der mener, at det er også et rødt parti i bund og grund, i hvert fald med den nye formand, Inger kommer ikke til at kunne gøre noget som helst til næstformand, desværre. Med et så rødt parti som Venstre og de øvrige partier, som er valgtilforordnet, så kan der jo være sket hvad som helst. Så jeg vil bare gerne have undersøgt, hvad de her ugyldige erklærede stemmesedler rent faktisk siger. Men det må jo være en kamp, vi må fortsætte. Indtil videre har vi fået afslag fra Astrid Krag, som jo primært er interesseret i, at det skal være så svært som muligt at samle vælgererklæringer, så man kan stille op til Folketinget. Jeg synes bare ikke, det er særlig demokratisk. Altså jeg synes, at jo nemmere det er at stille op til Folketinget, jo mere demokratisk er det. Er det også derfor, at jeg synes, at det bør være sådan, at spærregrænsen, den er, hvad der svarer til et folketingsmedlem. Altså får et parti nok stemmer til at have et folketingsmedlem, så bør det da have et folketingsmedlem. Stram Kurs fik nok stemmer til at have 3,5 folketingsmedlem, men vi fik så 0 på grund af spærregrænsen. Så der er ikke nogen større demokratisk retfærdighed eller moralsk overhøjhed i det. Så derfor er vi kommet her i dag. Jeg håber, når jeg er færdig med at tale, at der er rigtig mange, der vil komme og hilse på mig og tale med mig omkring vores fremtidsplaner, for vi har rigtig meget at kæmpe for. Vi fortsætter jo kampen. Det var det, jeg sagde, da vi var færdige med valgaften på Christiansborg, og det var også det, jeg sagde i Folketingssalen, da jeg blev spurgt, hvad planen var. Planen er at redde Danmark. Min ambition er ikke at være medlem af Folketinget og være statsminister. Min ambition er at redde danskerne. Hvis det er nemmere at redde danskerne ved at være medlem af Folketinget og statsminister, så vil jeg gerne være det. Af den grund er det nemmere at redde danskerne. Og jeg skal også sige, at det er sådan, at kl. 17.30, der kommer jeg tilbage her i dag, fordi der er der nogle kendte racister fra noget, der hedder SOS mod racisme og Black Lives Matter Danmark og andre mærkelige racistiske foreninger, som holder en demonstration for islam herinde. Og det er jo lidt mærkeligt at holde en demonstration for islam i demokrati, fordi islam ønsker ikke demokrati. Men vi holder så en demonstration mod islam og mod den pædofile profet Mohammed. Og når vi er færdige med at gøre det efter cirka en halv time her, så går vi en hyggelig tur til Blåvores plads på Nørrebro. Så vi har en fyldt dag, og det er alt sammen nødvendigt i kampen for vores endelige mål, så nu er vi om ved at vise V-tegnet sammen med jer ytre sejr. Ja.
det var livestreamen. Det er godt. Det var vel meget pædagogisk, var det ikke? Så er jeg. Morsom. Hej, hej. Ja. Det. Hej, hej. Så ved du forskellen? Ja, for sådan. Stor forskel. Men mange unge mennesker i dag, de ved ikke, der var noget andet. Hvis man er 20 år, så har man ikke prøvet noget andet, jo. Du er en stor idol. Ja, tak. Må jeg tage et billede? Ja, ja. Som jeg ser det. Det er sgu nogle flotte fyre, hva'? Ja, det synes jeg. Det er så. Ja. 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 John, kan du lige se kameraet? Jeg skal lige have Ville med, hvor sådan er det. Det har jeg sagt mange gange, men det er rigtigt. Goddag. Jo. Er det godt? Det er også sammen med mig også. Goddag igen. Må jeg få sagt Ville? Ja, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Tak. Dronning Lund? Ja. Dronning Lund Brønderslev. Har du hørt om Stemmes? Har du hørt om Stemmes? Lidt. Det var en god en. Ej, den tager vi lige se. Ja. Nå, okay. Ja, der blev kastet ikke efter os. Skudt skrødder. Det er godt. Jo, der er en rigtig vellykket det. Ja. Hvad siger du? Det er sådan, vi lige skulle opkaste det samme. Ja, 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 ja. Men længere, det er ikke noget, der er lyttet på min stil. Det der er den måde. Fordi selvom man ikke så krydser den stemmesæde. Så hvis man er den første, der får fat i den, og bare lige sætter det kryds, så er det bare kørt. Så det er den smarte måde at gøre det på. Det er klart, man kan jo ikke, altså man kan jo ikke, hvis det var Socialdemokratiet, så var det svært at sætte 200.000 ekstra krydser. Så ville man jo sige, at det var usandsynligt, at der var så mange ugyldige stemmer. Men i forhold til det lille, vi manglede ca. 7.000 stemmer, og antallet af ugyldige stemmesedler er ca. 12.000, så der kunne det godt lade sig gøre. Ja, og det kunne vi ikke, fordi vi kun havde en dag til at forberede valgkampen. Så det er nemmere næste gang, ikke? Jamen, jeg demonstrerer. Hvor kommer du fra? BT. Vi demonstrerer nu mod den valgsvindel, der formentlig er foregået, fordi altså, det krav jo ikke at lade os kigge på de ugyldige stemmesedler for at se, hvordan de er ugyldige. Og hvis man ser på de ugyldige stemmesedler, så kan det jo være, at der er nok som stemme på stram kurs, hvor nogle valgtilforordnede har sat et ekstra kryds, som har gjort, at vi ikke fik de 7.000 stemmer, vi manglede. Fordi der er flere ugyldige stemmesedler, end der var stemmer, vi manglede. Må jeg være rigtig irriterende, og så tager vi den igen til... Ja, det er fint. Har jeg hilst på alle? Nej, nej. Ja, det er en rigtig frihedskæmper. Undskyld. Og jeg kender en anden fra universitetet. Fra universitetet? Nå, okay, hvor fint. Det ved jeg nu ikke, om det er. Nå. Nå, okay. Fra jura, eller hvad? Gik du på samme hold som mig? Nej, jeg er på dag sådan der. Nå jo, det er jeg med på, men, men vi er gået i samme klasse, eller hvordan? Nej, jeg underviste. Nå, hvad underviste du mig i? Jeg kom langt fra Strandgade, eller det dengang kom jeg fra Strandgade. Ja. Har du en mik?
Nej, det har jeg ikke. Altså, det, jeg står bare, fordi jeg fik at vide, at mit mærke i nakken, det hang ud, så jeg prøver bare at få det til at komme ind igen. Men faktisk, så skrev jeg til dig, fordi Nick dernede har den der demonstration til indenfor, for at den der hedder nok og nok. Ja. Ja, men der lader han jo også en muslim komme og tale. Og det er ikke så meget noget, de tilhænger af. Så af den grund, så var det bedre, at vi holdt vores egne. Han er ikke så interesseret i kommunikation med mig. Jamen, jeg tror ikke, han behersker faciliteten. Enig. Så det er ærgerligt. Men man kan sige, vi kommunikerede i Sønderborg, da jeg var der for en måned tid siden, og der gik han meget hurtigt i vrede over, at han ikke var tilfreds med mit svar. Nej, det er han ikke. Men så det er jo ikke, fordi jeg ikke har lyst til at samarbejde med folk. Det har jeg. Og man kan sige, at det der kunne også måske nå sin afklaring, men det er derfor. Det har ikke været muligt at opnå en form for kommunikation. Men hvilket fag var det? Arbejdsret. Jeg har haft arbejdsret. Nå, okay. Jeg må bare se. Nå. Ja, det er så... Okay. Ja, men det var da hyggeligt. Men tak. Det er godt. Ja. Så, Rasmus. Hej. Ja, ja. Rasmus, hvorfor er du mødt op foran Christiansborg dengang? Vi mener, at Astrid Krag og andre muligvis har bedrevet valgsvindel, og de vil ikke lade at se på de ugyldige stemmesedler for at konstatere, om de fleste af de gyldige stemmesedler har krydset sat et stram kurs, og derfor er blevet gjort ugyldige ved, at man har sat et ekstra kryds, hvis man har været valgtilformet for Enhedslisten eller Radikale Venstre. Og det vil vi gerne have undersøgt, og det har jeg så holdt en tale omkring, at det nuværende Folketing, det er ikke legitimt. Det er valgt på snyd, og det synes vi ikke er i orden. Så hvis du mener, hvis alt var gået sin rigtige gang, så var du med derinde i dag? Det er korrekt. Hvis der ikke havde været valgsvindel, så havde stram kurs været Folketinget i dag. Jeg vil gerne have lov til at trykke det her. Ja, goddag. Goddag, Morten. Ja, goddag. Sydfra. Jeg er helt lang vej her. Hvor fint, er du medlem på tid også? Ja, jeg er bestemt på dig, det hele. Tak. Vi har brug for sådan en som dig. Det synes jeg. Hvordan føler du, at du har det med det her med, at der nu går nogle rygter om, der har været valgfusket? Jamen, det er jo det, jeg sagde i min tale. Det er jeg meget bekymret omkring, og jeg synes, at det skal afdækkes fuldstændig. Og det har jeg tænkt mig at gøre, men udover det, så har jeg selvfølgelig tænkt mig at kæmpe videre for vores politik. Og vi har jo en rigskongres i Middelfart den 19. oktober, som er den store årlige fest for Stram Kurs, hvor at alle medlemmer har mulighed for at møde op og tale med mig i længere tid og feste med mig og lytte til hvad der bliver sagt, og være med til at forme partiets retning. Perfekt. Jamen, det er dejligt. Ja. Det er dejligt at høre, at det ikke er gået helt tabt. Og det er det bestemt ikke. Jeg tror, at det må være retfærdigt at sige, at dem, der har stemt på Stram Kurs, de vælger at have fået mest for deres stemme, fordi vores stålsatte vilje i forhold til at redde danskerne fra undergang og sikre danskernes fortsatte lykke, den er helt uantastelig. De andre derinde, mange af dem er der ingen, der ved, hvem er. De sidder bare og dogner den. Og sådan noget. Altså, der er mange af dem inde på Christiansborg, som jo reelt har en meget magelig tilværelse. Hvor de møder nogle lobbyister, som giver dem lidt gaver på deres kontor, og så går de ned og stemmer en gang imellem, og så er det det. Ikke? Jeg arbejder 24-7 for danskernes lykke, og det kan jeg kun gøre, fordi der er så mange, der stemte på os. Så det var virkelig der, hvor man fik mest valuta for pengene. Det var at stemme på Stram Kurs. Ja, helt klart. Men det er faktisk også det, der gør en mest glad. Det der, som man ser, at du stadigvæk er aktiv, selvom der ikke er valg. At du stadigvæk går ud og kæmper. Fordi det er der jo ikke nogen andre, der gør. Ingen andre, der gør. Altså, de andre politikere går kun ud og møder folk, når der er valgkamp i 3 uger. Det jeg gjorde i løbet af valgkampen, det var præcis det samme, som jeg havde gjort 10 måneder i forvejen. Ja. Så for mig var der ingen forskel. Jo, der var forskel i forhold til, at det blev mere intensivt, og jeg skulle bo i safe house og sikkerhedsforanstaltninger, der var helt enorme. Men ellers var der ikke nogen forskel. Ja. Så. Men det er dejligt at opleve valget. Ja. Tak skal du have. Kan jeg også lige nå at trykke hånden? Ja, goddag.
fedt, fedt, fedt. Du er lige stykke nummer 2. Ja. Det er du. Og han vender sig ikke af, tror jeg. Tak. Det anser jeg som en stor ros. Ja, det er. Og det får jeg af. Helt så godt af. Vi har talt sammen nogle gange. Nå, okay. Og søgt telefonen. Okay, fint. Jeg synes, meget fint. Ja, de har talt sammen. Ja. Ja, men så er jeg glad for at møde dig nu. Ja. Du har det set mig. Ja. Det er rigtigt. Han var jo bange. Altså, det forstår jeg godt. Han har, altså, jeg har jo ikke børn og kone, desværre kan man sige, men det gør det jo nemmere på den måde, at og så kan man sige, at resten af min familie, de har jo meget behageligt sørget for at lægge så meget afstand, så de er ikke længere i risiko længere. Men han blev bange, fordi hans søn blev truet, og han blev selv truet. Så han mener det samme, men det var jo heller ikke sådan, han smækkede med døren. Han sagde meget pænt, både til os og til offentligheden. Det er simpelthen for farligt for mig. Jeg har kone og børn, og jeg er også aldrende, så derfor. Men jeg tænker bare på vores lokalforening deroppe. Nå, i Østjylland. Ja. Er du fra Østjylland? Ja, og jeg er også medlem. I Østjyllands Storkreds bestyrelse? Ja. Vi skal lige have skrevet noget ned, fordi vi har lidt svært at få fat i den bestyrelse. Ja, har jeg hils på dig, Rasmus? Ja. Er I sammen fra Østjylland? Ja, det er hvor fint. Okay, ja. Det er dejligt, at I har taget hele vejen herover, så. Men I skulle tage at komme kl. 17.30, for der skal også ting. Men Andreas, men jeg ved godt, det er det sent. Det er fint. Kan du ikke tale med ham, så finder jeg lige en anden til at filme. Fordi jeg har lige en ting her. Jeg har en sag. Nej, jeg er ikke. Kan du tage et billede af jer alle sammen? Vi kan tage et billede. Hej, Vivi og Bjørn. Vi vil gerne tage et billede til de unge. Vi tager et billede over det. Så. Jeg kan også have ordre igen. Hva? Hva? Enhedslisten er noget af det dummeste i hele verden. Grunden til, at det er det, det er, at Enhedslisten mener, at uanset om man er totalt doven og hader Danmark, eller om man er meget, meget flittig og dygtig og begavet, så skal man have det lige skidt. Og det minder mig om den klassiske tale af Margaret Thatcher, hvor hun fik at vide, at uligheden mellem de rige og de fattige, den var blevet større under hendes lederskab af Storbritannien. Og så sagde hun, jamen det er fuldstændig rigtigt, at forskellen mellem de allerrigeste og de allerfattigste, den er blevet større. Men til gengæld, før jeg kom på magten, så var de allerfattigste her. Nu er de allerfattigste her. Så altså vil socialisterne og kommunisterne i Enhedslisten hellere have, at de fattige er her,
når bare de rige er her i stedet for her. Og det her er ærligt talt ikke særlig begavet, men alt det her ved Pernille Skipper naturligvis godt. Pernille Skipper, hun er nemlig den fødte kapitalist, hvad de jo alle sammen er i Enhedslistens ledelse. Altså, Johanne Schmidt-Nielsen er jo gået direkte fra at modtage dejlige penge i Folketinget overvis, til at modtage enorme summer som direktør i en privat NGO bagefter. Og i øvrigt har hun så også, ligesom flere andre, giftet sig meget, meget velstående. En kapitalisme, ikke sådan, at de rigtig mener, men de har fundet vejen til, uden særlig meget indsigt og uden særlig meget begavelse, uden at være særlig, at tjene ufattelige summer i årevis. Og Pernille Skipper har da visse fordele, som gør hende egnet til at være politiker, mest på det ydre, men man skal ikke underkende, at alle knep gælder i forhold til, at enhver sin egen lykkes med, og det er jo om noget en et talemåde, som man er tilhænger af i Enhedslistens ledelse. Ja. Jeg kunne bare ikke lade være. Ja. Du fik lige en promptu tale. Det er ikke hver gang, man får en uforberedt tale på den måde. Det tror jeg ikke er nødvendigt. Men altså, så længe man ikke står og råber og skriger, så må man jo gerne være her. Det er jo fair, ikke? Det er helt fair. Og hvor gamle er I egentlig? Ja, I er meget unge, så det er 6. klasse. Ja, 6. og 7. forskel mellem 6. og 7. betyder meget, når man er i den alder. Ja. Hvor er I fra? Smørum? Jamen, ja, jeg ved godt, hvor Smørum ligger. Jeg har været ikke i Smørum, fordi det er for hyggeligt til, jeg kommer. Men jeg har været ved Lovebuster i Ballerup, der er i Edegården. Hvad? Golf? Ja, hvis jeg får tid til det en dag, så vil jeg helt klart gerne spille golf. Men det er mere sådan nogle rige mennesker, som spiller golf, og som I ved, så er jeg jo meget fattig. Jeg er stort set kun levende, fordi kærligheden for danskerne holder mig gående. Og så selvfølgelig også, at jeg har lidt depoter, kan man sige. Så det er meget fint. Hej Rasmus. Hej. Ja, goddag Thomas. Jeg har prøvet at ringe til dig, jeg skal ellers sidde i dag. Nå, for sat. Jeg har fået en dom på 20 dage. Jeg tør ikke noget op og rente, der står indvandrer udenfor. Det får jeg at vide, at jeg gør på det. Så får jeg bare en dom på 20 dage. Nå, for sat. Ja, nu tager jeg dem, nu må jeg se. Ja, okay. Hvis du havde mig i Horserød, 80% af dem er indvandrer. Ikke så der, at vi laver en afstemning, hvor mange banker vi får. Nå, jeg glæder mig helt. Det lyder skidt. 7. klasse i Smørum. Men det virker ikke, som om man har så mange problemer med kulturberigelse i Smørum. Altså, når jeg nu lige ser på jer, så virker det ikke, som om man har så mange problemer med kulturberigelse i Smørum. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Hint. Det var en lille... Jeg siger, at det ser ikke ud, som om I har nogle problemer med kulturberigelse i Smørum. Altså, I forstår godt, hvad jeg mener, ikke? Hej. Ja, jeg skal melde mig selv. Jeg kan stoppe med personen. Jeg har tænkt ud af at være til stedet retten, jeg har vundet ordentligt. Kom bare over! Kom bare! Kom bare for fælde! Se, jeg diskriminerer ikke. Det skal man heller ikke, vel? Når man opfører sig godt, så skal man have samme rettigheder. Jeg har en masse penge. Hej. Jeg har en anden advokat på. Det må jeg også. Tak.
Hej. Jeg var sådan noget skidt. Jeg har lige en ekstra besked før, at, at jeg tillader mig at trække mig tilbage, men jeg selvfølgelig kommer tilbage kl. 17.30. Rigskongressen, det er den øverste myndighed. Det er der, man har mulighed for at tale rigtig længe med mig og andre i ledelsen om, hvordan partiet skal arbejde resten af året, altså fra oktober til næste efterår. Og det foregår på Hotel Park i Middelfart den 19. oktober i år, lørdag den 19. oktober. Alle medlemmer kan komme, hvis man, uanset om man er del eller bare almindelig medlem, så kom endelig og meld jer til. Muligheden for at påvirke retningen er jo til stede for alle, og så er det også pisse hyggeligt socialt at være sammen med folk, der virkelig kæmper for Danmark og har det nødvendige mod og standhaftighed i forhold til at stå fast på det nødvendige for nationen og for danskerne. Så velmødt den 19. oktober i Middelfart. Godt. Har I meldt jer til? Ja, vi har det. Godt. Ja. Hvor er den på mødesyn? Den har sendt jer. Her, 17.30. Ja. Kører du på kontor? Jeg kører Andreas forbi kontoret, og så du kan jo også få med i bilen, hvis du vil. Jeg kommer nok også på kontoret, men jeg har også nogle ting, jeg skal ordne. Nu er det også sjældent, vi har 17.30 her, og så er vi her i en halv time, hvor de bliver fornære, og så er der 100. Ej, hun er så dum. Altså, der var en, der skrev på US-posten, Wilder Sørensen giver Rasmus Paludan med flere stemmer, hver gang hun åbner munden, men hun er dum til at indse det. Men jeg ved ikke, om hun er her, men der er sådan, nogle, altså sådan noget med, islam er godt og fuck Danmark. Så vi... Så vi er her en halv time, og så går vi ned af Holmen Plads, Storgade, til Bukker. Okay. Og det bliver sådan hyggeligt, og den her kan jo trækkes, det er så hyggeligt. Undskyld, jeg afbryder. Der er en ung mand, der gerne vil sige. Hej, hej, hej. Du kan ikke lige stemme i stedet. Ja, tak, tak. Vil du gerne have en selfie? Ja, nej, jeg vil ikke bare, jeg kan dit ja, ja. Ja, okay. Så. Det er godt. Tak skal du have, Rasmus. Hende støttede du ikke, hende er muslimen? Nej, altså, vi mener jo ikke, at det skal være islam i Danmark. Nej. Og så giver, det jo ikke, så giver det jo ikke mening, at jeg deltager i en demonstration, hvor der er en muslim, der kommer og holder tale. Det er klart, at det kan godt være, at hun bare kalder sig muslim, men ikke er muslim. Men, og det er jo noget andet, kan man sige. Altså, Carter påstår lidt, at han er muslim, men hans søn er dybt og konfirmeret i det kristne tro. Og men altså, nu kan man sige... Vi vil jo gerne have styr på, hvad det er for nogle demonstrationer, vi har, og det har vi jo kun styr på, hvis vi holder dem selv. Så, og i forhold til den anden, der er ham, der styrer det, som hedder Nick, han, der var nogle ting, det var også svært at kommunikere med ham. Så derfor, desværre. Altså det, han var nede i Sønderborg, da vi havde stiftende generalforsamling der, og der stillede han nogle spørgsmål, der fik han svar, og så gik han i brede. Og man kan sige... Så er det jo ikke, så er det jo svært at kommunikere, ikke? Så. Nå, men jeg tror, vi er ved at være færdige her. Jeg kommer tilbage kl. 17.30. Tak for fremmødet, og jeg håber, alle har fået deres sagt goddag og så videre. Ellers så kan man lige nå det et par minutter endnu. Hej. Jamen, goddag så. Skulle du ikke så blot os pladsen? Jo, vi kommer her 7.30, og så efter en halv time, så vi skal gå vores dag. Nå, okay, jeg tror, du har forret det. Jeg skal have endnu en selfie. Ja, okay, ja. Det er fint. Ja,
Og der er så en, der er, hey, vi skal ud. Ja. 17.30. Jeg ved ikke, om det er lige her, men altså... Nå, for satan, ja. Men jeg vidste ikke, hvor jeg skulle være, før jeg kom. Så det er fint. Og du er velkommen, hvis du vil komme og chille på kontoret, så er du velkommen. Fordi så kan man jo hygge lidt der, hvis du vil. Men det, du ved, hvor kontoret er, ikke? Enghavevej 166. Ja. Jeg er tilbage klokken 17.30, og indtil da vil jeg bare minde om, hvor det endelige mål er at vise V-tegnet ytre sejr. Okay. Ja, altså helt værre mod, det er. Ja, jeg tror, hun er underhørt.